folkene er ved at være klar. Så er vi sgu kommet op til scooter. Tak. Hej. Schönen dag. Hallo. Ja, her har vi dem så. Med varme til ben og varme i håndtag, siger de. Det er noget af en skorsten der. No. En ik mag een mag ik weg. Dus mag ik der weg. Ja. Dat is 2, 4, 6. Ja, die vorne die sind stark, ja. 1000 Kubik. Und ich gebe der 1000 kubikker. Så er vi sat på kommet ud i sneen. Det er kraft, det er for sjov. Det er helt vildt. Og flot. Det er også helt vildt. Så er vi lige inde og skal have lidt at drikke. Det er sådan en legeplads for børnene, det der. Det er simpelthen bare for sjovt, det her. Det er godt nok helt sikkert. Det er kraft, det er i hvert fald noget, der trækker en. Så har de en med kære eller kælk bagefter. Så fik Kenny smidt hende af for 3. gang nu. Men her, der var Travolta, der han slog smut med hende, og hun rullede i sne. Der blev lige ramt den store kanter derhen der. Det gav godt nok nogle gevaldige bumser, der røg hun altså af over hen af. Så landede hun helt herhen i sted. Han kører simpelthen for vildt. Har du nogle kommentarer til kamera? Nej, jeg er uskyldig indtil modsatte bevist. Så er det briller fyldt med sne. Og nu kommer The Flying Nissen. Kommer her fra næsten flyvende. Holder vi lige en lille pause igen. Ulla, hun er vist bøjet en ribben en gang, hun falder af inde i skov. Fordi det gør ondt på, når hun griner, og når hun hoster. Så det er godt nok en flot antenne. Så fyldt den er med is, eller hvad det hedder. Så er vi punkteret. Men vi har lidt bøvl med at finde en reservehjul. Det er virkelig helt klart, om vi har. Så det må vi lige se om, hvordan det blæser. Vi holdt herude en stykke herfra. Vi er jo ved at terve hjulet, så den ene hjulbolt den er brækket. Men nu må vi se, hvordan det blæser. Ja, vi er da heldige, der er der et reservehjul der han foran, så det er jo fint nok. Det er fandme godt kæmpet, det der. Ja, hvis du kører på digital hjul. Ja. Så er der lige knækket en hjulbolt der. Det bliver kæmpet. En brav kamp. Han er den eneste, der ikke fryser. Han er også den eneste, der arbejder hårdt. Det er da den mindste turistbus, der har set endnu. Så bliver der sgu smurt møtrik. Det smarteste sted. Så hjælperne. Det har han lige at tage i, det der, kan jeg se. Jeg ved godt, han gerne vil selv, men altså... Så er vi næsten kørende igen. Så er der fundet rent tøj til mekanikeren. Ja. Så er den hjul skiftet.